Velkommen til åbning af efterbilleder. Velkommen til åbning af efterbilleder. Billeder opstår ikke af ingenting. Hvor gerne man end som kunstner vil se sig selv som enestående, som original og nyskabende, så er der altid en forhistorie. Kunstnere lever ikke i lukkede tomrum. De er og har altid været børn af deres tid, samtidig med at de står på skuldrene af deres forgængere. Kunstnere har forbilleder og inspirationskilder, som de bruger mere eller mindre bevidst som afsæt, og det er netop, hvad udstillingen Efterbilleder handler om. Udstillingen sætter fokus på noget, det ellers kan være svært at tale om, og som der faktisk ikke er så meget åbenhed omkring, nemlig kunstneriske slægtskaber. Hvilken arv trækker man på som billedskaber? Og hvem er man i dialog med? Hvad er gået forud og sat sit præg på ens virke? 14 samtidskunstnere, alle malere, giver her et eksklusivt indblik i, hvem og hvad, der har inspireret dem, og dermed været formende for deres kunstneriske praksis. Det kan være inspiration på mange forskellige måder, og som vi udenforstående beskuer ikke umiddelbart kan se. Det kan være diskret og indirekte påvirkning af for eksempel motiver, teknik, temaer, materialer eller stemninger. Udstillingen er organiseret af kunstnerne Jonna Pedersen og Simon Grimm, og de har samarbejdet med kunstformidler Helene Johanne Christensen. Og denne udstilling er fornemt formidlet. Hver kunstner præsenteres med en planche, hvor der redegøres for forbilleder og praksis, og hver kunstners værker kan ophænges samlet. Det er både smukt og pædagogisk. Og de deltagende kunstnere er Anita Viola Nielsen, Annette Olesen, Astrid Marie Christiansen, Emily Gernil, Jonna Pedersen, Christian Devantier, Martin Askholm, Matvis Lavin, Melo Vanggaard, Mia Nelle Drøsler, Mia Ulise, Nana Bastrup, Simon Ganshorn og Simon Grimm. Udstillingen er en ren maleriudstilling. Tre store sale fyldt med spændende, farverige, flotte, finurlige og eventyrlige malerier. Det er rent fryd at opleve en sådan malerglæde. Maleriet er ellers blevet erklæret dødt mange gange i løbet af kunsthistorien. Men her har vi i hvert fald et glimrende eksempel på, at det lever i bedste velgående. Desværre kan I gæster på grund af corona endnu ikke opleve udstillingen i den virkelige fysiske virkelighed. Det er en stor skam. For meget kunst gør sig nogle gange bedst, når der ikke er en skærm mellem værk og beskuer. Og det gælder i høj grad også malerierne på udstillingen her. Man skal stå foran dem for rigtigt at kunne forstå størrelsesforholdene, for at kunne fornemme og opleve strukturer og materialer, simpelthen for at sanse værkerne.
Indtil videre så må vi dog klare os med denne her digitale erstatning og glæde os til, at vi forhåbentlig snart igen kan opleve kunsten i virkeligheden. Vi ved desværre endnu ikke, hvornår det sker, men vi håber, at det bliver snart. Stort tak til Jonna Pedersen og Simon Grimm samt til alle medvirkende kunstnere. Og tillykke med udstillingen.